Amalie Hertz Hansen, stor modstand mod Værløse. Kom lidt ind på, hvorfor kampen den ender i et nederlag til dig. Altså, det er jo rimelig simpelt. Line, hun er simpelthen bare en bedre spiller end mig. Hun er også PT Danmarks bedste, og jeg synes, at hun spiller rigtig godt. Men jeg synes, jeg gør alt, hvad jeg kan, så jeg er faktisk tilfreds med min indsats. Jeg kunne godt have spillet bedre, men det er svært, når man bliver presset så godt, som hun gør. Hvad er din fornemmelse der i første sæt, hvor du forholdsvis hurtigt kommer bagud? Så tænker jeg ro på. Jeg skal bare blive ved med at kæmpe, og skal nok få nogle af mine slag ind. Og så, så får jeg lidt succes på nettet. Så jeg begynder at spille rigtig meget nettet i forhold til, hvad jeg normalt gør. Og så føler jeg faktisk, at jeg får et par slag ind. Og sådan styrer lidt nettet, men det dæmmer hun hurtigt op for. Og så bliver jeg rigtig hurtigt presset ned på bagbanen. Og så i anden sæt, der ser det ud, som om du faktisk er på vej til noget, der kan gøre kampen en lille smule spændende, men der mangler lige det sidste. Jeg fik nu flest point i første sæt, men altså, jeg kommer rigtig, rigtig stort bagud i første sæt, og er faktisk ved at gå lidt i panik, men så kommer min træner ind og hjælper mig lidt og siger, at jeg bliver nødt til at spille nogle overspilninger. Så det gør jeg, og så får jeg bolden over hende, men hun er en rigtig høj spiller, hun er god til at lave ryg, så det er svært at finde den rigtige højde, men når det sker, så lykkes det også.